Hej og velkommen til vores videorapport om salte. Vi vil gerne starte med at fortælle, hvad et salt er helt grundlæggende. Bagefter kommer vi ind på opbygningen af salte, af forskellige salte. Og så kommer vi ind på ioner, som er et virkelig stort emne inden for salt, men også generelt i fysik-kemi. Bagefter kommer vi ind på fremstillet salt, hvor vi viser to måder. Den ene måde med syre plus base giver vand og salt, og den anden viser syre plus metal giver brint og salt. Så kommer vi ind på syre, base og pH-værdi i forhold til salte, og så kommer vi og viser nogle forsøg med salte, hvor vi forklarer nogle egenskaber, som vi kan bruge her i hverdagen, og hvad salt egentlig kan bruges til. Nu vil jeg så lige hurtigt primært fortælle lidt om, hvad er et salt. Umiddelbart så ligner salt et hvidt, kedeligt pulver, som faktisk ikke er interessant at bruge til noget at kigge på. Men det er faktisk mere end det. Vi vil lige om lidt fortælle om, hvad det er opbygget af henholdsvis i forhold til ioner og grundstoffer. Men jeg vil også lige fortælle hurtigt, der er f.eks. køkkensalt, som vi bruger til at lave mad med og tilføre maden smag. Men det er også det salt, som vi bruger til at putte på vejene om vinteren, så det ikke er glat. Hej, i dag skal vi tale om opbygning af salte og fremstilling af salte på forskellige måder. Hvis vi ligger ud med opbygning af salte, der er altid en positiv og en negativ ion i et salt. Vi har valgt at tale om køkkensalt i dette tilfælde, som der består af Cl, som er klor, og Na, som natrium. Og Cl er til minus, og natrium er plus. Og her ser I en del af iongitteret i køkkensalt. Iongitteret er meget større, men her ser I en lille del. Ionerne, de positive og negative, de sidder på den måde, fordi tiltrækningseffekten fører dem sammen. Sådan der. Sådan alle de negative er ikke her, og alle de positive her. Så hvis vi går videre til det med at fremstille et salt flere forskellige måder, så har vi en syre plus en base, som jeg kommer ind på senere i filmen. Og så har vi en syre plus metal, som Nikolaj taler meget mere om. Nu vil jeg gerne fortælle om ioner. Der findes to forskellige former for ioner. Enkelioner, og så er der sammensatte ioner. Hvis vi ser på enkelioner, så ser vi grundstoffet klor. I det periodiske system ser det sådan her ud. Der har vi atomtallet, hvilket betyder, at den har 17 elektroner, neutroner og protoner. Og den har 2 elektroner i den inderste bane, så har den 8 i den næste og 7 i den yderste. Et grundstof vil altid gerne have 8 eller 2 elektroner i yderste skal, så derfor kan klor enten vælge at smide alle sine 7, så den har 8, eller den kan optage en elektron og gå sammen med et andet stof. Det nemmeste jo er at optage en ion, derfor har klor et underskud, og derfor er den minus. Hvis vi så ser på dens atomkerne, der har vi de 7 i yderste skal. Og hvis den så går sammen med natrium, som har 1 i yderste skal og 8 i næste, bliver de alle sammen glade, og de får alle sammen 8. Derfor kan natrium og klorid gå sammen. Hvis vi så ser på en sammensat ion, har vi SO4. Der er 4 oxygener, og der er 1 svovl. Det giver sulfat, og det giver SO4-. Hej, nu vil vi fremstille et salt ved hjælp af en syrebase, som til sidst kan give vand og salt. Vi har valgt syren saltsyre, som er HCl, og basen natriumhydroxid, som er NaOH. Nu vil jeg så afstemme reaktionen og sætte den på ionform. Så vi starter med H, hydrogen, som er plus, og klor, Cl, som er minus, og natrium, Na, som er plus, og hydroxid, som er minus. Så det vi ved nu, det er, at vi skal have vand og salt ud af det her. Så vi tager H, som er hydrogen, falder sammen med hydroxid,
som giver vand, fordi vi har 2 H'er og et O, som giver H2O. Og det er jo bare vand. Og så mangler vi jo stadig salt, og det er altid en positiv ion, der skal stå forrest. Og det er jo plus, så det må være Na. Og nu til sidst, som er Cl. Så det vi har lavet nu, vi har lavet vand og noget salt. Hej, jeg vil nu fremstille et salt på en anden måde, end Jonas han lige har vist jer, hvordan man gør. Jonas har fremstillet et salt ved hjælp af en syre og en base, men jeg tænker bare at fremstille et salt ved hjælp af en syre og en metal. Og vi har skrevet op her, at vi har tænkt os at bruge en syre over et metal, og vi ved, at vi vil få brint, og vi vil få salt. Og vi har valgt at bruge syren, saltsyre, som består af hydrogen og klorid, og metallet magnesium. Og hver gang man skal afstemme en reaktion, skal man altid starte med at sætte det på ionform. Og en saltsyre består af 1 H+, som er hydrogen, som er positivt ladet, og 1 Cl-, som er klorid, som er negativt ladet. Og så er der magnesium, som er positivt ladet, ligesom alle andre metaller, men den har 2 plusser. Og for at man skal kunne gøre det, så skal der være lige mange plusser og lige mange minuser på hver side. Det har vi ikke, fordi vi har 2 plusser på den her side, og vi har 1 plus på den her side, og vi har 1 minus på den her side. Umiddelbart så vil det ikke gå op, men hvis vi vælger at lave 2 saltsyre, så får vi 1 til H+, og 1 til Cl-. Og så når vi kigger på vores, den her oppe, så ved vi, at vi vil få 1 brint. Og brint har jo som sagt formlen H2. Så vi vælger at strække 2 H'er og få brintet H+. Nu har vi lavet vores brint, så kan vi se, hvad vi har tilbage. Vi har 2 plusser, vi har 2 minuser. Det vil jo nok gå op. Så vi vælger at lave stoffet, som hedder magnesiumklorid, som er et salt. Så har vi fremstillet vores brint og vores salt. Og for at kunne teste, om der er en gas i den, vi har lavet, hvis man for eksempel har lavet det i et reagensglas, så kan man tage en tændstik og tænde den antændt og prøve at stikke ned i reagensglasset. Og hvis det siger en lyd, som lyder lidt sådan biff, så er det fordi, vi har brændt en gas. Vi har antændt gassen. Brint. Nu vil jeg fortælle lidt om syre, base og pH-værdi. Jeg har en del, jeg gerne vil fortælle jer, så derfor så har jeg tænkt mig at starte med syre. En syre, det er en ætsende væske, som kan ætse. Men umiddelbart så er den ikke så ætsende, som folk, som ikke har fysikkemi, tror. En syre, den er afhængig af, hvor stærk den er. Det kommer an på, hvor mange H'er der er. For eksempel saltsyre, det er ikke ligefrem verdens stærkeste syre. Hvorimod svovlsyre er en del stærkere, da der er 2 H'er. Og det er der, hvorimod der kun er 1 i saltsyre. Og i saltsyre, der er den bygget op af H+, hydrogen, som jo viser, hvor stærk den er, og klor, som er Cl-. Og herover i svovlsyre, der har vi H+, som jo er brint, og så har vi SO4. Og så har vi, og så, den er jo så på pH-værdi, dens pH-værdi ligger på 1. Helt over i den ene side. Så er der baser, der, og der har jeg valgt basen natriumhydroxid. Det er den, vi kender. Og for at finde ud af, hvor basisk en base er, så finder man ud af, hvor mange OH- den har. Og i det her tilfælde, der har natriumhydroxid kun 1 OH-. Men så umiddelbart, så vil man sige, syre og baser, det er det stik modsatte af hinanden. Og ja, det er det også. Men en base, den kan også sagtens ætse. Og det er nok umiddelbart noget, man ikke tror. Men en base, den kan godt ætse, og det kan en syre også. Og ved hjælp af de to, der kan man ved hjælp af HCl og natriumhydroxid, der kan du lave neutralisation og skabe vand, som Jonas har fortalt om, men det vil jeg ikke komme mere i dybden med. Nu vil jeg så fortælle lidt om pH-skalaen. Syre og baser bliver bedømt på noget, der hedder pH-skalaen, og den går fra 1 til 14. Nu har jeg så valgt, hvor 7, det er jo så vand. Det er jo 7 er neutral, og nu har vi så valgt nogle af de ting, som, altså kemiske ting, som er i hverdagen. Vi kan jo starte med vand. Det ligger på 7. 7,0. Det er neutralt, H2O. Det kender vi alle sammen.
Så er der blod. Det ligger på 7,5. Det er jo en lille, ikke ret meget basisk, det er kun en lille smule. Men det er ikke basisk nok, så det ikke påvirker os. Det kommer ikke til at påvirke vores krop, at vores blod ligger på 7,5. Det er ikke noget, der vil skabe noget uro i kroppen. Så er der vaskemiddel. Ligger på 10. Og 10, det er rimelig basisk på en skala fra 1 til 14. Så det er det, vi vasker vores tøj i. Så er vi afblejningsmiddel. Det er noget af det meget basiske. Det ligger på 12,5. Så det er nok ikke lige helst det, man skal have på fingrene, hvis man skal afbleje nogle fliser eller noget. Så er vi regn. Det ligger på 5,5. Og der er jo, så vil folk nok sige syreregn, men det er ikke så slemt syreregn. Fordi hvis det regner, så det er jo ikke sådan, at vores hus begynder at ætse op eller noget. Men hvis det fortsætter med så meget syreregn, så kan det ødelægge nogle af de søer og sådan noget, og floder op i Sverige med kalk. Det kan ødelægge kalken i de floder, men det vil jeg heller ikke gå så meget ind på. Så har vi cola og mavesyre. De to er det noget af det mest syrlige i vores hverdag. Nu mavesyre, det er jo ikke nok noget af det, vi bruger mest vel, men altså, det er jo syrligt. Og så tænker mange folk, det er jo farligt at have mavesyre, hvorfor ætser det ikke hele vores mave? Det gør det ikke, fordi det ligger i mavesækken, og mavesækken er bygget sådan, at den ligger på mellem 2,0 og 3,0 mavesyren, så det er jo, vores krop er bygget til at have den, og hvor cola ligger på 2,5. Men det her mavesyre, det kan godt ætse igennem vores krop, blandt andet ved, at vi drikker for meget cola. Vi drikker for meget syrlige ting, så kan syren i mavesyren blive for stærk, og dermed kan den begynde at ætse vores krop indenfra, hvilket nok ikke er helt optimalt. Ja, nu vil jeg gerne fortælle om forsøget fiksersalt og elektrisk strøm. Vores opstilling ser her ud. Vi har en strømforsyning, som har en ledning, der går til en pære. Fra den pære går der en ledning til et kulstofsten, som rører det her fiksersalt, og i siden er der en til et kulstofsten, hvor der går en ledning til strømforsyningen. Det meningen med vores forsøg er at se, om vi kan lede strøm med salt i opløst form eller i fast form. Så det her fiksersalt, lige nu så tænder vi så vores strømforsyning, og så ser vi, om der går i strøm igen. Det gør der ikke, så derfor prøver vi på at lede strøm igennem til pæren ved at opløse saltet. Så vi tænder for vores bunsenbrænder, og og venter på, at saltet det koger. Så når saltet det endelig begynder at koge, så går varmen igennem, så går elektrisk strømmen her igennem, og så er der lys i pæren. Det var så vores forsøg med fiksersalt og elektrisk strøm. Nej, nu vil jeg vise forsøget krystalvand i korsulfat, som kommer til at køre herop samtidig med at snakke. Det vi vil vise med det forsøg, det er, at man sagtens skal få vand ud af et salt, selvom det ikke står i formlen. Og det har vi tænkt os at gøre med korsulfat, men det kan også sagtens gøres med calciumklorid og andre salte. Her ses det blå pulver, der, som er korsulfat, og det har vi så tænkt os at koge på med den her bunsenbrænder. Og når det så begynder at koge, så begynder det så småt at blive hvidt, og der begynder at komme dug op på glaspladen, som jeg har lagt her. Det vil altså sige, at vandet begynder at fordampe, og dermed er der vand i det her i pulveret, som normalt vil være knastørt, hvis man ikke koger på det. Så når man har koget det, så har man koget alt det blå væk, og så dermed så er væsken blevet hvid, og alt det blå, det må så siges at være vandet. Og vi har faktisk varet pulveret, før vi begyndte at koge på det, og efter vi begyndte at koge på det. Og det viser sig faktisk, at pulveret blev 0,52 gram lettere, end det var før vi begyndte. Og hvis man så begynder at putte vand tilbage på pulveret, så bliver det blåt igen. Det vil jo så sige, det er jo så den H2O, som vi har fjernet fra korsulfaten, som vi putter tilbage her. Og det kan vi også demonstrere ved hjælp af en video.